Hej, jeg hedder Katja. I denne her video vil jeg fortælle dig 6 ting, du skal huske på, hvis dine mobilvideoer skal se lidt mere professionelle ud. Når du skal optage video med din smartphone, så skal du faktisk bruge den, som en professionel fotograf gør. Du skal bare lige huske de her 6 ting. Hvordan ser der ud, der hvor du filmer? Hvordan beskærer du dine billeder? Hvor skal kameraet stå? Hvordan kan du bruge dagslyset? Og hvordan kan du indstille telefonen, så den gengiver både lys og farver, så det ser så naturligt ud som muligt? Og hvordan lyder det? Og alle de her ting, de har betydning for, hvor professionel din video den kommer til at se ud, når du er færdig. Og det er altså det, du kan lære og få lov til at øve dig på en hel dag på vores mobilvideokursus.